Mødet er åbnet. Tak for det. Jeg står her med en pjece fra Dansk Folkeparti, hvor hr. Kristian Thulesen Dahl fortæller, hvad Dansk Folkeparti vil gøre for de ældre. Der er mange sympatiske forslag imellem, men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvordan Dansk Folkeparti vil finansiere de mange forslag. Gratis transport til alle over 65 år. Hvor mange er der over 65? Der er 1.013.557 borgere. Jeg vil gerne have at vide, hvad det kommer til at koste. Ordfører. Ja, det har jeg ikke nogen beregning på. Det vil koste rigtig mange penge. Hvornår det kan gennemføres, det har vi ikke noget bud på.